Velkommen til Radio Jazz. Welcome to Radio Jazz Copenhagen. Og så er vi i gang med den ugentlige jazzorientering. God aften, og Radio Jazz sender nu. Christian Rude Nielsen her i studiet, og ude i teknikken, der sidder Gert Mogensen. Også særlig velkommen til de mange Jørgen Ingmann-fans, som vi ved har stillet ind på os i aften. Og de vil vide, at det første indslag, vi kører, det handler netop om Jørgen Ingmann, netop afdøde Jørgen Ingmann. Hvad sker der ellers? Jo, den sidste time, der går vi igennem en hel masse nye CD'er. Umiddelbart før, så har Ole Mathisen lavet et lille indslag omkring Ben Webster-prisuddelingen på Østerbro. Vi har besøg af Sisse Storm, der har en ny plade ude, og så skal vi selvfølgelig høre om, hvad der går for os her i påskeugen på scenerne derude. Men rigtig hjertelig velkommen, og skulle vi ikke give ordet til Svend Asmussen? Mens vi snakker om Jørgen, synes jeg faktisk lige, at vi skulle bede ham give et lille nummer, en lille solo for 220 volt vekselstrøm. En melodi, som vi har lært i Brasilien sidste vinter, den hedder Cavaquinho. Cavaquinho er den brasilianske betegnelse på, på sådan en sød lille babyguitar, som sådan her. Kommer direkte fra Rio de Janeiro. Og det bliver altså Jørgen, elektricitetsværket og Cavaquinho. Vi var præcis 60 år tilbage. Det var faktisk i april 1955, at Svend Asmussens orkester, her med Jørgen Ingmann på guitar, var i Herninghallen. Hvis der var nogen lyttere, der var med ved den koncert, er man velkommen til at ringe ind, så vi kan høre om, hvad der foregik. Hvis ikke, så kan jeg glæde og byde velkommen til tre gæster her i forbindelse med Jørgen Ingmann-indslaget. Først velkommen til Svend Christiansen fra STC-studierne på Dorotheavej, det gamle Sun-studie. Velkommen til. Tak skal du have. Tak. Og så siger jeg også velkommen til to musikere, der jo har spillet en del med Jørgen Ingmann i en del år. Det er bassisten Gert Rostock. Hej. Og det er trommeslager Kurt Riedel. Ja, det er det. Ja, det er det. Tak for velkommen. Og velkommen til.
Og ja, de fleste ved jo, at for cirka en god uges tid siden, der afgik Jørgen Ingmann med døden, næsten 90 år. Og Svend, jeg vil da starte med at spørge dig, fordi hvor længe har du egentlig kendt Jørgen Ingmann? Kendte du ham helt tilbage fra de der 60'er-tider der, eller hvordan var det? Ah, knap så langt tilbage. Slutningen af 70'erne. Der startede I med at arbejde sammen? Ja. Så ja, han var en gudsbenådet guitarist. Mm. Det er det eneste, jeg har at sige. Altså. Ja. Og det vi jo skal i aften, vi skal jo have nogle gode, sjove anekdoter frem. Vi skal selvfølgelig også høre, hvad han betød sådan rent musikalsk, hvad I har, hvad I husker særligt. Og Gert og Kurt, I har jo også kendt både ham og Grete og spillet med på en masse plader. Hvornår startede I egentlig med det? Omkring 70, ikke? Ja, det var nøjagtigt 71, for det var samtidig med, at vi spillede i Nykøbing Falster Revy 1971. Ja, det er rigtigt. Der skulle vi ind og lave juleplade med Jørgen. Det var Leif Petersen, som er Gretes halvbror, som vi spillede meget med. Han anbefalede os til at skulle lave den der juleplade med Jørgen. Og jeg kan da med stolthed meddele, at efter vi har lavet den, har Jørgen intet lavet af indspillinger uden Gert og jeg. Vi var med på det. I er simpelthen med på alt fra den tid? Vi er med på alt fra 71. Fra juli måden 71. Man lavede altid jul i juli dengang nemlig. Jo. Ja. Det lød så sjovt, ikke? Og til han lagde gitaren fra sig. Mm. De plader, vi skal også spille noget, hvor I ikke er med på, fordi han har jo lavet plader i noget, der ligner 40 år. Ja. Selvom der blev sagt, at han var ikke aktiv de sidste 25 år, så skal vi lige huske, at der var jo 40 massive år med masser af aktivitet. Men hører I de der Apache og Pepe og de der ting i jeres pure ungdom? Ja, det gjorde vi da. Ja. Det var jo det, der ligesom... Det var egentlig stående flot. Mm. Den lyd, han frembragte dengang, det var man jo ikke vant til at høre sådan noget rigtigt, vel? Nej. Så det var først senere, jeg fandt ud af, at der var også noget, der hed Shadows. Det kom jeg først langt efter. Fordi ja. Det var faktisk den, der startede med Apache, ikke? Jo. Og så fik han fat i den. Ja. Fordi han havde indspillet Echo Boogie allerede, og så manglede han en B-side til den. Og så havde Ben Fabrizio sagt, ved du hvad, der er lige kommet en ny engelsk gruppe her, der hedder Shadows. Tror du ikke, det ville være noget for dig på at høre den Apache der? Og så gik han hjem og spillede den igennem, og så kom han tilbage og indspillede i løbet af næste uge der, simpelthen den der, det nummer der. Og det er sjovt. Og så røg den nærmest direkte ind på andenpladsen i USA. Ja, ja, den blev nummer 2. Ja. Den ligger stadigvæk i jukeboksene derovre nogle steder, har jeg set. Ja. Og nogle af de der burgerbarer, hvor de har de der gamle jukebokse stående inde på bordene, hvor man kan smide en sådan en dollar i. Der kan man vælge den. Ja. Det er godt nok utroligt. Ja, ja. Og man havde en helt personlig måde at fremføre det på. Ja. Det var jo helt vildt. Vi skal lige høre et nummer, som han også havde stor succes med. Det er faktisk bagsiden også af en single. Hvilken kan jeg ikke huske, men det ved du sikkert, Gert. Nå. Amorata. Er det bagsiden af en single? Ja, var det ikke en side 2 på en eller anden? Jo, jeg kan ikke huske, hvad det er. Vi har den på en CD i aften i hvert fald. Så her kommer altså Jørgen Ingmann med Amorata.
Ja. En super perfekt plade her, Almorada fra 1961 stykker. Og Svend, vi sad jo lige og talte om den her perfektionisme, som Jørgen lagde for dagen. Den ved du om nogen, for du sad jo bag knapperne på mange af de plader, vi senere skulle stifte bekendtskab med. Men han var vel også perfektionist tilbage i Svend Asmussens tid? Ja, det er rigtigt det, du siger, at vi fik der nu. Jeg fik der snakke en del med Jørgen, fordi han kunne jo godt lide at fortælle dengang de tider med Svend Asmussen. Mm. Og han kom jo med som ganske ung, 19 år, ja, 19 ja. År 20 år, eller sådan midten noget lignende. Under midten og så fortalte han nogle gange, han var i studiet, at når de så var på turné i Sverige og i de svenske folkeparker, eller hvor de nu spillede, Berns Salonger, eller hvad det nu hed derovre, når Svend Asmussen ville have et nyt nummer på repertoireet dagen efter, så var Jørgen så nervøs for ikke at være dygtig nok. Så han sad op hele natten og øvede sig på det der nye nummer, de så skulle med på repertoireet. Ja. Og så sagde han, at ja, de skal i hvert fald ikke komme og sige, at jeg ikke kan spille det. Så han var jamen det, mere end perfektionist. Jo, men det må da også have skabt en masse utryghed. Altså hvis han sådan fra tid til anden pludselig kom og serverede noget for ham, som han sådan lidt lige skulle. Jamen, altså, han synes aldrig, det var godt nok. Nej. Hvad siger I om det? Om den perfektionisme der og den slags ting? Det må I jo også have stødt på. Jeg vil sige, det første vi oplevede, det var faktisk meget sjovt, at det er, nu kan det være, at jeg kommer til at sige noget, som ingen forstår noget af mere, men da vi skulle indspille den første nummer med ham overhovedet, det var Rudolf med den røde tud til den her juleplade, vi skulle lave i 71, fandt vi ud, der sagde han til Philip Foss, som dengang var ham, der lavede de fleste af hans indspillinger i Vifor-studiet på Nyvej, at så kan du godt starte kvarttombåndet. Og jeg sad og undrede mig over, hvorfor skulle han starte kvarttombåndet? Fordi det er jo sådan en almindelig lille stereobånd, man brugte, som man havde som på hjemmebåndoptager. Og Philips, altså vi indspillede på en 8-sporsmaskine, hvad øvet var temmelig allerede på det tidspunkt, var man vist allerede op på 16 spor. Men Philip byggede jo selv, så vi kaldte ham Georg Gearløs. Men vi fandt bagefter ud af, hvorfor han skulle starte det kvarttombånd, fordi det var simpelthen hans system for at finde ud af, om vi holdt tempoet. Når vi havde indspillet nummeret, og det galt altid, det galt, jeg tror også, det galt, da vi spillede hos dig, Svend, da vi lavede tingene hos dig. Jamen, det var at, det. Når vi havde hørt slutningen på et nummer, vi havde indspillet, et grundbånd til, så straks skulle kvarttombåndet starte, så vi kunne høre, om det var nøjagtigt samme tempo. Det er korrekt. Og hvis ikke det var det, så skulle vi lave det om. Ja. Altså, så den ikke løb undervejs? Ja, det skulle være nøjagtigt det samme tempo. Og man kan jo egentlig godt forstå det, fordi vi lavede et grundbånd, som Jørgen bagefter skulle sidde og lægge 20-30 forskellige stemmer på. Ja. Så hvis ikke det lå fuldstændig straight i tempoet, så kunne han jo sådan, så kunne han jo ikke bruge det til noget. Så det var ikke kun for at drille os. Det var fordi han skulle altså også kunne arbejde med det bagefter. Ja. Til gengæld gik vi jo en god skole der med hensyn til at holde tempo og ligge ordentligt og sådan noget. Ja. Det var virkelig dybt anstrengende i begyndelsen, for mig i hvert fald. Ja. Alene det at bare være i studiet med den mand der, pludselig sidder man op og ned af ham i timevis, og ved, at det er Jørgen Ingmann, den store, og alt det der. Og så sidder man, og nu skal den altså være der. Og han var jo fuldstændig, men det gav jo altså noget på sigt, vil jeg sige. Jo, han var jo nu, han var jo en af landets pionerer inden for lyd i det hele taget. Jo. Det er jo det. Det var ikke noget, man talte om, da han startede jo. Det var ikke det. Enten så var det der, eller også var det der ikke. Så var han jo også vant til, han kunne lægge på, for det meste at være sig selv jo. Så kunne han jo bare lave, hvad pokker han ville, og så vidste han jo, hvad der skete og alt det der. Men så var det selvfølgelig også for at prøve noget andet. Ja. Nu skal vi høre en indspilning, hvor I er med. Og den er fra 1982. Så det er altså i hans sidste periode. Okay. Og det er en plade, hvor han spiller nogle medleys af sådan nogle evergreens og amerikanske standardmelodier. Her får vi en LP fra 82, og vi skal altså høre tre numre med Jørgen Ingmann, og det er jo så med, Kurt Riegel og Gerd Rostrup på trommer, og jeg så øvrigt tror jeg selv, at han står for resten, gør han ikke det?
Det ved du, Svend. Sammen med Jørgen, ikke? Jo, jamen, det er det, jeg mener. Ja, han laver det hele. Ja. Den kommer her. Dina, Sweet Sue og Whispering med orkestreret fuldstændig af Jørgen Ingmann, som vi lige mindes her mellem 21 og 22. Jørgen Ingmann, der jo afgik ved døden for en uges tid siden i en alder af 89. Og med i studiet har vi Svend Christiansen, lydmand og studieejer ude fra STC-studiet. Og så har vi bassisten Gert Rostock og trommeslager Kurt Riedel. I teknikken sidder Gert Mogensen. Og her fik vi altså en ting, hvor han virkelig havde... Ja, det var noget med, at du... Altså, hver en stemme var skrevet ned. Pinlig og nøjagtig. Jamen, altså... Hele arrangementet... Der var altså, ikke sådan improvisation undervejs altså, på et sted. Både Kurt og Gert, altså, ja. Det var frem med... Ja, der var ikke... Der var ikke den ting, der ikke var noget på. Nej. Også når han så... 4, 5, 6 sider nogle gange. Ja, det var lange potpourrier, ikke? Ja, det var det nemlig. Og så... Det var lige før alle fjellens også var skrevet ned i de trommerne. Jamen, det var det. Ja, det var det, ja. Jamen, det var det, Kurt. Der var ikke noget overladt til tilfældigheden, det var der ikke. Det skulle så endnu være, da han så skulle sidde og spille sin guitar, fordi han spillede normalt mandolin. Ja, sammen med jer. Til grundbåndet. Til grundbåndet. Ja, mandolin eller ukulele. Ja, det er sjovt. Og så dobbelte han jo. Så skulle vi så bare sidde og svede bagefter, hvad alle hans stemmer der. Ja. Og hver en tone var skrevet ned. Mm. Selv når han skulle et stykke skulle improviseres, det var skrevet ned på noget. Så det var noget en omgang. Det vil jeg tro. Ja, det var det. Det må også have slidt kolossalt på manden, jo ikke? Jamen altså, han kunne jo... Jørgen skulle have noget med hjem, når han var i studiet, skulle han have noget med hjem og lytte på, det han har lavet. Og så sker der det, at næste formiddag, han møder op, han starter med at sige, det er skidegodt.
men der er lige lidt der, og der er også lige lidt der, og lidt der, og lidt der, og så, jeg følte nogle gange, at det var, to skridt frem og tre tilbage. Okay, så det var mere eller mindre forfra igen? Jamen, han, Jørgen blev aldrig tilfreds. Nej. Aldrig. Nej. Han var, det skulle være det ypperste. Mm. Ja, hvis jeg skulle til at sige, det var ham selv, han ikke var tilfreds med. Ikke? Det, var ikke, det var ikke dig. Nej, det var heller ikke. Det var hans eget. Der ligger lidt syndrom i det, fordi jeg har spillet en hel del med Max Letts, som også kommer fra Svend Asmussens Orkester. Ja. Han havde det ikke helt på samme måde, men han havde trods alt det, at han, som ellers var en fantastisk jazzmusiker, han spillede næsten aldrig en improviseret solo. Han skrev også alt ned. Ja. Ja, der kan du bare se. Det ligger i blodet fra dengang. Ja, det tror jeg. Jamen, det gjorde det jo. Han var skrevet ned. Det, du siger, det er Kurt med jazzmusikeren, det skal vi lige have et eksempel på, ikke? Fordi før vi skal have den næste plade, hvor I er med, så skal vi lige have noget af det første, han laver faktisk i eget navn. Efter Svend Asmussens Orkester. Han forlod jo Svend Asmussens Orkester på et vist tidspunkt, og blev så afløst af Fritz von Bülow, ikke? Og så starter han så selv, og bliver øvet, og det kan vi da også lige grødre med, at han ikke alene lavede han de plader, men han blev rent faktisk også ansvarlig for mange af de indspilninger, som Metronome lavede i mange år, som indspilningschef derude. Så mange af de andre kunstnere og grupper, der har han også siddet og puslet med det. Men her skal vi høre Jørgens Boogie fra midten af 50'erne, og her spiller han altså også selv alle stemmer. Her kommer Jørgens Boogie. Jørgens Boogie fra 1954, det var ikke noget, danskerne var vant til at høre det der.
Det kan du muligt have været. Der havde man hørt noget fra Les Paul jo. Ja, var han så stor i Danmark på det tidspunkt? Nej, jo, det ved jeg nok. Vi havde mange 78 plader derhjemme dengang okay. i 40'erne der. Ja. Altså, der var jeg lille, men det var det der... De lyde og de klange der, Svend, hvordan bliver det egentlig til i 50'erne? Fordi det kunne man jo, det kunne man jo ikke sidde og mixe sig ud af. Nej, altså her er der jo typisk sådan et kort delay, slap delay, afstanden mellem indspillerhovedet og afspillerhovedet på en one-up-sar. Afhængig af, hvad hastighed man kører, ikke? Og den har lige fået sådan et slap echo der. Og det var jo tidens lyd dengang. Mm-hmm. Og blev kraftigere med op i 60'erne, ikke? Jo, og meget af tiden brugte han jo med Philip Foss på at sidde og eksperimentere med lyde og klange. Og... Ja, Philip var jo også, han var jo med på noderne, fordi han var jo selv sådan en uopfinder. Alt ham Georg Gearløs. Ja, det er rigtigt. Han var jo også sådan et eller andet. Hvad husker I for eksempel, han havde opfundet? Jamen rumklangen for eksempel, han havde ude på opgangen derude. Hvordan foregik det? Jamen det var jo... De sagde jo, at det skulle ud i sengbunden, ikke også? Det var et fjedersystem, formet ligesom en sengbund, og så havde han... Jeg tror, det var en sengbund, simpelthen. Det tror jeg var en sengbund. Ja. Det kan godt være. Ja, det hed det så. Ja. Men så det var jo særligt godt, hvis man skulle indspille om natten, jo. Nej, men så havde han monteret en lille højtaler på midten af den der sengbund der, som vi kalder det, hvor han sendte, når der skulle rumklang på noget, så sendte han lyden ud igennem den højtaler, der fik sengbunden til at vibrere. Aha. Og for at optage den lyd, var der to ortofonpickupper, en i hver side. Det skulle vel være stereo. Ja. Og det røg så tilbage, så havde Philip fin rumklang for det der sengbund. Ja. Det var den ene ting, og den anden ting, det var, at han selv byggede sin første multispors båndoptager. Og jeg ved, at BBC har købt to eksemplarer af ham. Så han var... Ole opfinder. Han var foregangsmand på mange, mange ting. Det må man sige. Han var lige så frisk på det nye, som Jørgen nu også ligesom var interesseret i. Noget helt andet er med jer, nu har vi jo, der ligger nogle forskellige plader her, I har været med på, også med, både med Grete og Jørgen Ingmann jo i øvrigt, ikke? Men har I også været ude med dem live og sådan noget? Hvordan foregik det? Fordi der var vel også... Ja, vi lavede det der tv-program i hvert fald. Ja, vi lavede tv, og vi lavede også... Vi lavede et par shows i Tivolis koncertsal. Ja, Tivolis forskellige steder, okay. Hvor der var. Ja. Der var vi tit med dem, så... Ja, det var jo også præg af, i hvert fald fra Jørgens side, ja, perfektionismen. Han var meget, meget nervøs for at stå på en scene. Jamen, han brugte det sceneskræk til sidst, det ved I hvad. Det har vel nok været medvirkende til, at han overhovedet holdt op med at spille, fordi han havde jo ikke behøvet at holde op med at indspille. Han kunne bare have været med at gå på scenen, men altså, der var selvfølgelig nogen, der synes, at hvis man skulle lave plader, så skulle man lade sig også ud og vise sit ansigt ud på en scene. Mm. Og det ville han simpelthen ikke. Det kunne han ikke klare. Det var han for følsom til, det kan godt være, at jeg ikke burde sige det, men det ligger nok helt tilbage fra den tid i Svend Asbunds Orkester, hvor de ikke kunne gøre det godt nok, okay. Vil jeg tro. Men der er også noget andet, der slog mig, fordi når jeg nu hører de gamle plader her, hvor meget finesse der er på, og jeg så husker, hvad jeg selv så i min pure ungdom, hvor han stod med smølferne og alt muligt andet ude i Storcenter og sådan noget. Altså, jeg ved jeg godt, at job er job, men han var der egentlig, han kunne godt have fået noget lidt bedre, synes jeg. Ja, men jeg tror ikke rigtigt, at han kunne finde ud af, hvad der skulle ske. Og det var noget. Det var derfor, ja. Ja, for hvis så kunne han jo have sagt fra på en anden måde, på en helt anden måde, ikke? I virkeligheden skulle han bare altid sidde i pladestudiet og lave det, som det passede ham, og undgå at komme ud. Det var faktisk det, der slog det hele i stykker. Altså, det var jo der, han... Jeg kunne jo mærke på ham, det var jo der, han livede op, og han nød det, og han glædede sig til at komme i studiet, og studietiden med ham var også for det meste en fest. Han var fuld og skæg af ballade. Det var ikke? Og jeg glemmer ikke, når han sådan en gang med kiggede op for ukulelen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, at han sad med sådan en ukulele. Men han kiggede bare op i gang med, og så sagde han, det er en mærkelig branche, ikke? Og så spillede vi videre også. Så tog han sig til at lave en masse af de tidspopulære melodier. Og den plade, vi har her fra 76, der er I også med igen. Og ja, Gert, du kan måske lige fortælle, hvad det er, vi skal høre nu. Det er jo et kendt filmtema. Ja, det er den der...
serie, der hed Olsenbanden. No. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender den, men det var sådan en dansk film, der... Vores bror havde sådan en hat på og en stor cigar i munden. Jo, og Maja med sin kost. Ja, og det var noget med... Nej, det var ikke det. Det var en grundvalg, der havde gule sokker på og danse hen ad vejen. Men Jørgen Ingmann arrangerer den, og her kommer altså Olsenbanden. Olsenbanden udsat for Jørgen Ingmann, og så skal man da lige huske på, at mange af de ting, som Bent Fabricius Bjerre jo lavede, det var jo sådan set også noget, Jørgen Ingmann arrangerede på. Alicat blandt andet, den er jo ikke mindst blevet til, hvad den blev til, takket være Jørgen Ingmann, så de havde da stor glæde af hinanden. Det er det. Og denne her er jo så også på Metronome, nok noget af det sidste, han lavede på Metronome, tror jeg for øvrigt. Ja, så gik det også på Polydor. Ja, og her var det så Max Lett, keyboards, Gert Rostock på bas, Kurt Riel på trommer, og så var der også noget Janne Høgh, men hun var vist ikke med her. Ikke lige her. Men hun var med på pladen i hvert fald, Lesia og Lucienne, og ja, der var mange med. Ivan Lett var også med, og Fensiler, der har været nogle stryger på også her. Men vi skal lige have et mere jazzet nummer, før vi lige... Nej, der var en knaldgod historie, som du sad og brændte ind med. Nå, jamen, knaldgod, jamen, ja. Det var bare for ligesom at fortælle, Jørgens entusiasme omkring, når han var i studiet, så glemmer jeg aldrig engang, at han var nået til stemmenummer, det ved jeg ikke, 12-13 stykker eller sådan noget lignende. Dybt koncentreret sad han og spillede ved siden af pulten, og så skal jeg åbne lidt for den kanal, han indspiller for, så vi bedre kan høre det. Og så drejer jeg lige på stolen, og den der stol, jeg sidder på, den laver sådan en lille knirkelyd. Og Jørgen, han smider gitaren, flår gitaren af, og lægger den på det lille bord der. Hvad var det? Jeg hørte en lyd. Jamen, det var, Jørgen, det var min stol, der knirkede.
Spol lige tilbage. Ja, så spoler jeg tilbage. Nej, lidt til, lidt til. Derfra. Skru op. Så spillede jeg. Og der var jo ikke nogen lyd. Fordi jeg vidste jo, at det var stolen, der knagede. Men spil det en gang til, og skru lidt højere op. Jeg spillede det igen, og skru lidt højere op. Det var mærkeligt. Det var mærkeligt, sagde Jørgen. Det var mærkeligt. Skru ned, skru ned, skru ned, længere ned. Der, hvor vi spillede før. Og så spil det igen. Det er mærkeligt, jeg kan ikke høre noget. Jørgen, hør nu her. Det var min stol, der knirkede. Og det måtte jeg bruge 5 minutter for at forklare ham, at det var, der var ikke nogen mærkelig lyd fra hans guitar. Det var stolen, der knirkede. Ja. Og så kan jeg næsten selv regne ud, hvordan jeg sad og på stilke og næsten ikke turde røre mig under de næste indspilninger. Selvom det var direkte, der var ikke mikrofon eller noget på, det var jo hans guitar direkte ind i mixerpulten. Han sad ved siden af dig ude i pulten. Ja, ja, ja. Han var ikke inde i studiet. Nej, nej. Det var så derfor. Kunne vi jo snakke sammen. Ja, det er det. Sådan men, en... Det glemmer jeg ham aldrig for. Nej. Nej. I dag er der jo slet ikke råd til at sidde og lytte efter sådan noget, men de skal jo bare have det hurtigt i kassen. Jeg tror, det er hurtigt videre. Ja. Sådan en musiker, som Jørgen Ingmann var, med den perfektionisme, den der finesse og hele det der, hvordan ville sådan en musiker overhovedet kunne begå sig i dagens Danmark? Jamen, kan det overhovedet altså gøre? Det tror jeg ikke. Nej. Det er svært at komme ind i sådan noget der. Ja. Det er jo klart, men... Altså... Jamen altså, jeg vil sige, hvis navnet er stort nok, så er der da frie tøjler. Mm. Altså, hvis det er noget, altså vold bagved ved, at det der, det sælger afsigtigt meget bagefter, ja, så får man vel lov til at gøre, hvad pokker man vil, og ligegyldigt, hvor længe det var. Det tror jeg da nok. Men indtil da, der kan det da godt være lidt underligt. Og jeg tænker også det, at sådan en, altså, en rigtig dygtig musiker får ikke nødvendigvis den opmærksomhed, fordi han er dygtig i dag, i forhold til en, der måske er lidt smart, ikke? Ja, det er... Og han var dygtig, ham her. Ja, han var meget, meget dygtig. Ja. Det må man sige. Men det er jo ligesom en anden tid. Ja. De kommer fra en anden tid. Det var noget helt andet, altså. Ja. Nu snakker vi meget om, hvor meget tid Jørgen brugte på at lave sine ting. Men jeg ved da, uden at skal nævne nogen navn, så kender jeg da op til flere rockgrupper herhjemme, der har brugt flere år på at lave deres LP-indspilninger, som det hed dengang. Så sammenlignet med det, så har Jørgen jo lavet det lynhurtigt. Det har været pinos. Det har været pinos. Ja. Vi skal høre hans udgave af Misty. Nu har jeg valgt en. Og det vi er stadigvæk tilbage i slut 50'erne. Nu er vi i slut 50'erne, og jeg tror, han har Leif Sjøberg med på bas og Rostvold på trommer. Misty.
Ja, Gert, du sagde, at den var fra 64, for du havde pladen derhjemme. Ja, det mener jeg bestemt, ja. Det kunne være. Harold Garners Misty her med Jørgen Ingmann. Hvordan var det nu, det var? Fordi dengang de kom med Dansevisen og vandt den. Det kan du sige noget om, Kurt? Ja, det var i 1963. Og jeg var på det tidspunkt, spillede jeg med Otto Frankers orkester blandt andet. Det startede i 62 i Sjævsrevyen med Otto Frankers orkester og fortsatte. Og om vinteren kørte vi nogle udsendelser, som hørte på, det var radioudsendelser, der hed Påen Igen, som blev udsendt direkte hver mandag morgen. Så der lærte man at stå tidligt op, fordi det var henholdsvis klokken 6 og klokken 7 om morgenen, eller også var det 7 og 8 om morgenen. Alle mulige mærkelige steder i landet. Men i forbindelse med det her Melodi Grand Prix, hvor Greta og Jørgen vandt i England, der fandt man jo ud af, at det var nok ikke kun derfor, men der skulle på den igen. Den skulle faktisk på fjernsynet. Den her radioudsendelse skulle i fjernsynet. Fordi det var den sidste. Og den, ja, det var det nok. Så skulle den på tv. Og det var tilfældigvis dagen efter, Greta og Jørgen havde vundet Melodi Grand Prix i England, så de kom derfra. De kom fra London direkte, næsten direkte fra London. Og lidt og peberede måske. De var rimelig godt humør. Hvem vil ikke være det? Men altså som lille kuriositet, så kan jeg fortælle, at i den samme udsendelse medvirkede der en lille ung tivoligarder på ventilbasun spillede... Bariton, om jeg må bede. Var det? Jeg synes, det var... Så har du glemt at rette den ud. Det var en minituba. Men i hvert fald, den lille unge, håbefulde tivoligarder, sidder her ved siden af mig, jeg hedder Gert Rostock. Vi kendte overhovedet ikke hinanden, men han skulle altså have lov at være med i den udsendelse, fordi han var talent dengang. Jeg vil bare sige også, jeg sad hjemme og så det ligesom alle andre, at de vandt der i London. Ja, ja. Og var fuldstændig, ja, juhu, det var fantastisk. Mm. Og efter jeg så tidlig næste morgen der faktisk var sammen med dem, ja. Og stod op og ned af dem, og var med i det samme tv-program som dem, og skulle spille Tonight fra West Side Story på den der Byton. I gala-uniform med rød gala. Ja. Og det var stort. Ja, det var stort. Og Dansevise har jo... Og der sad Kurt jo ved trommerne, og vi anede ikke, hvad pokker vi var. Og så har vi stort set spillet sammen. Ja, hver for sig vidste det jo godt. Der gik lige et par år. Nå ja, ja. Jeg skulle lige arbejde på en fabrik, eller så spillede jeg videre bagefter. Nå. Der var ude at pakke fisken periode også. Ja, der var lige noget der. Ja. Sæby. Men senere så blev det til mange, mange plader, og I spiller stadigvæk sammen den dag i dag. Ja. I har jo spillet sammen i næsten 50 år, så egentlig, ikke? Jo, nu er der også snart været nok. Nå, ja. Skal I jo spille på lørdag med Gunhild Carling i Nykøbing, Sjælland. Parkhuset. Ja, Parkhuset. Så det kan jeg lige sige. Kansas City Stompers med Gunhild Carling på lørdag kl. 12. Så skal vi høre noget, der er også hvor Josse er med, Gert og Kurt her. Er det dig, der laver lyd på den, Svend? Hvorfor en den der plade her, vi som sidder med? Jeg tror, det er gamle biver. Ja. Så Josse er død og bort. Er han også død nu? Ja, det er et par år siden. Er det rigtigt? Ja, det. Det vidste jeg heller ikke. Jo. Nå. Jeg var sammen med ham på Færøerne her for 2-3 år siden. Nå. Oppe i noget der. Der var han med, hvor vi mødtes. Han havde et frygteligt dårligt ryg og sådan noget. Ja, men... Så han havde det ikke godt. Han sagde farvel for et par år siden. Nå. Ja. Okay. Men her skal vi høre Stevie Wonder-nummer. Fordi det kunne han også finde på, Jørgen Ingmann jo. Og i øvrigt så er der Ole Kok Hansen, der arrangerer strygerne på den her. Isn't she lovely? Thank you.
Essence Lovely her fra Stevie Wonders repertoire, her indspillet af Jørgen Ingmann og Kurt Riedel og Gert Rostock og alle de herlige musikere, der var med dengang. Her, du lytter til Radio Jazz. Vi er, jeg kan så allerede nu sige, at næste indslag, det er, hun er en pige, vi allerede har fået besøg af. Det er Sissel Storm, der har en ny CD ude. Den hedder Closer. Så vi får hende closer til mikrofonen lige om et øjeblik. Men Jørgen Ingmann har vi jo så måtte sige farvel til. 89, næsten 90. Kurt, du vil gerne sige noget? Nå, men jeg vil bare gerne benytte lejlighed til at sende Jørgen og Gretes voksne børn, Lars og Marie, en kondolencehilsen. Det er det samme her. Det er det samme her. Ja. Og man kan så sige, at når man er 90, så har man måske også lov at sige tak. Det må man sige. Og måden, det skete på, var jo egentlig også ganske blid, så vidt jeg har forstået. Ja. Der var jo ikke tale om et langt og ulideligt sygdomsforløb. Og når det endelig skal være, er det så er det ikke det, vi alle ønsker i bund og grund? Jo, det er det. Ja. Og det skal være. Ja. Og det blev til en hel række produktioner, hvor I var med på mange af dem, og andre var andre med på. Og der findes jo den her boks, den kan du måske lige sige noget om. Den er jo ikke til at få mere, men du har været med til den, Svend. Ja, det var jo... Ja, det er vel 10 år siden. Ja, det var da han blev 80. Simpelthen, ja. 2005. Der var der et bogforlag, som kontaktede mig, om jeg kunne være interesseret i og med, jeg har haft så meget med Jørgen at gøre, og restaurere de der 100 sange, eller 100 melodier, ja, som ligger på den der. Ja. Var det på masterbånd, eller hvordan det? Eller var det var single for single? Det var singleplade 78 og LP-plade, og der var ganske få masterbånd. Der var ikke ret mange. Nej. Par stykker. En håndfuld, måske. Ja. Ja. Resten var... Og det skulle jo så restaureres for støj og knas, ja, og... Ja. Det var en kæmpe opgave. Mm. Men bagefter, så er det jo en fornøjelse at have sådan en boks der. Ja, hvis man er interesseret i den, så kan den nok ikke fås mere. Men jeg ved, at alle biblioteker har den, og inde i boksen ligger der ud over de her 4 CD'er, der ligger der også en lille bog. Ja. Hvor der står noget om Jørgens karriere, og der er også nogle gode billeder af nogle af hans album. Den er meget, meget udførlig, meget lækkert udført. Ja. Og så er der i øvrigt, som et lille kuriosum, alle CD-etiketterne, det er jo Jørgen selv, der har kunst. Han malede jo billeder. Det er korrekt. Og malede så alle de der. Og vi skal høre et sidste nummer, og det er fra boksen. Og det er nok hans mest spillede plade, fordi den var jo signaturmelodi på Norddeutsche Rundfunks sportsudsendelse i over 20 år. Echo Boogie. Det ja. Glæder vi os til at høre. Ja. Så her kommer den altså i en den originale indspilning, hvor der dog er tilsat lidt bas og trommer i 70'erne. Er det jer, der spiller der? Nej, det er før også, tror jeg. Det er før, ja. Det er fra 1960, det her, tror jeg. Nej, ja, det er den oprindelige, men den er jo så lavet senere, og det er der bas og trommer. Hvis det er lavet i 70'erne, så er det også. Ja, jamen, skal vi så ikke bare sige det? Og så vil jeg, sige tak til... Alf. Ja, tak fordi I kom og mindede Jørgen Ingmann. Kurt Riedel, Gert Rostock og Svend Christiansen. Og jeg hedder Christian Rude Nielsen, og i teknikken Gert Mogensen, og om lidt så får vi Sissel Storm. Men først, Echo Boogie. Thank you.